Jamen, VK4BJT, så laver vi en lille test her. Jeg har tændt mit lille videokamera her, så vi kan få evigt i dette øjeblik. Jamen, jeg kan se på APRS, at du blev opdateret for 5 minutter siden i Australien. Tilbage til dig, John. Jeg har udsat 2L PX VK4BJT. Ja, det er fint, du tager det hele. Ja, men fordi din videos skyld, ja, så hedder jeg John, og jeg bor på Australiens østkyst på et by, der hedder Gold Coast, og det ligger midt på Australiens østkyst. Ja, og repeaterne her, vi kører over her, de er importeret til Australien direkte fra Hurup. Anker og company derude, de har sat de her repeater op til mig, så jeg kørte dem hjem og fik dem til at virke her, så det er sådan en halvdansk affære, hvis ikke det kaldes en helt dansk affære. Jeg er tilbage igen til Lylland, opsat 2L PX VK4BJT. VK4BJT. Det var så opsat 2LPX, og navnet det er jo Boris. Boris, ligesom Boris Jeltsin i Rusland der. Og du kom også klart og tydeligt igennem herover til, så det må man jo sige, at D-Star, det kan altså et par små ting der. Ja, okay, Boris, ja. Fint modtaget det hele. Nu er jeg været over på min håndstation, og hvis du kigger på det landkort der, som du har på din APRS, ja, så kan du se, hvor jeg holder nu. Og du vil måske også kunne se, at repeateren, den er indikeret på kortet, fordi den er også sat op, så GPS-informationer kan komme igennem. Så du kan se, hvor jeg er henne. Du skal kigge under den, der hedder RDW. RDW. Det hedder repeater-sizen her. De er byttet rundt i øjeblikket, de to repeater, jeg har, af tekniske årsager for at lave noget troubleshooting. Ja, og hvis du kigger på Street View på GPS'en eller APRS, ja, så vil du også kunne se masten, hvor de her signaler de kommer fra. Udover det, så er der på Lasses hjemmeside dstarforall.dk, der er der en lille item omkring det her projekt. Og hvis du går til nyheder og et eller andet, når du går ind på hans hjemmeside, ja, så kan du gå ind i den der dagbog-lignende ting og gå tilbage til den 7. oktober, da vi gik live her fra. Og der kan du se billeder direkte fra siten, og så også billeder af den unge mand, som står her ved siden af repeateren nu. Ja, tilbage igen til Dannevang OZ 2LPX, og Celine, det er VK4BJT. VK4BJT, 2LPX og OZ1JCB her i baggrunden. Jamen, du kom endnu en gang meget klart og tydeligt over fra Australien. Så det må jeg jo sige så at virke den vej. Jo, og jeg kender godt historien bag repeateren. Den har Bjarne Poulsgaard, OZ1JWD, fortalt mig. Så, og jeg har også fra tid til anden lyttet, når du har talt med andre her fra Danmark. Men nu kunne jeg jo så høre, at du lige testede lidt, så tænkte jeg, nu må jeg hellere lige for en gang skyld prøve at gå ind og svare dig og få en snak. Så jeg tror, jeg vil begynde at spekulere på at trække mig i baggrunden og ønske dig en fortsat varm dag i Australien. Jamen okay, med det hele, Boris, ja.
Ja, Bjarne har fortalt mig om de nye folk, som bliver ligesom inspireret, når man kan komme ud over de danske pastorater. Og jeg er kun glad for at hjælpe lidt til her, når der er nogen, der vil have en demo, det er helt sikkert. Men du må se at få smidt nogle af dine sure tjente penge i en stor bøsse der, og så sige til Selina, hun også skal gøre det samme der, så I kan komme en tur til Australien, så det er sørme en eye-opener at komme herned, det er helt sikkert. Jeg kan huske, da jeg kom herned første gang, det var helt fantastisk. Ja, men tak for kursoen, og på genhør en anden god gang, bare Karl ind, når du hører mig, du er altid velkommen. Så 73 og godnat til jer, og til Celine også. Så slutter vi her, sæt 2LPX, og Celine, det er jo i K4B. Og hvad sagde han? VK4 BJT 2LPX. Ja, men det er mig, der takker. Og som sagt, tak fordi at du ville medvirke i den her lille video. Den blev så på 6,5 minutter. Det var pænt af dig. Nu håber jeg, at der er nogen, der kan blive inspireret, når jeg lægger den ud på hvad det hedder, på nettet der. Så fortsat rigtig god dag herfra, og vi snakkes ganske sikkert ved på et eller andet tidspunkt. Det var OZ 2LPX.